Hej. Vi har endnu en gang fået besøg af John Slater, eller John Hader, som du faktisk blev døbt lidt sidste gang, du var på besøg. Og vi har faktisk ikke kun én, men to top 5 til dig i den her omgang. Det er altså top 5 streaming services af de bedste, og de 5 dårligste. Dårligste, ja. Og det var der mange af. Ja. Der er mere end 5. Der skal hades en masse på de her top 5. Og jeg tænker, vi gør lidt sjovt, og så tager vi altså femtepladsen fra hver af dem, og så kører vi igennem dem slavisk, ikke? Ja. Det er fedt. Jeg glæder mig til at høre, hvad du har taget og fundet til mig. Ja, jeg tager den på top 5 af det bedste. Ja, lad os starte med det gode humør. Ja, det er Viaplay. det er den danske tjeneste, som er... Men jeg kan sige... Det er ikke nogen billig tjeneste. Nej. Den koster 129 kroner. Mm-hmm. Der er også noget med, så kan du få den over nogle tv, altså abonnementer og alle sådan nogle ting. Men det, der er godt ved den, det er, at der er masser af dansk indhold. Paradise. Yes, og det ser jeg rigtig tit. men der er også meget sport. Ja. Og det kan man sige, det er sådan noget som Formel 1. Og sådan. Det er jo faktisk ret fedt. Det er sådan noget med, det kan man også tilkøbe og alle sådan ting. Men, og så er der meget børneindhold også. Ja. Som er, så det er en god tjeneste til børnefamilier også. Mm. Og hvis man vil støtte det danske også især, ikke? Jo. Jeg synes, det kan være lidt svært at finde danske film især ude i... på alle de andre streaming services, så er den god, den her. Ja, og så er der også noget med, altså, man kan sige, når det er dansk, så gør det selvfølgelig noget nemmere for, hvis man er en familie, ikke? Mm. Men altså, ikke fordi jeg synes, den er fantastisk. Nej. Og skal man give den stjerner, det kommer vi nok til at gøre, fedt. Ikke? Så vil jeg give den, og det er uger 6, 6 er top, så får den 3 stjerner. 3 stjerner, ja. Hvor meget koster den? 129. Jeg så gerne, de satte priserne ned, men det... Det er selvfølgelig også dyrt at tilkøbe blandt andet sådan nogle af deres eksklusive sportsrettigheder. Mm-hmm. Så det er jo selvfølgelig bare en del af det. Det er det, man betaler for. Ja. Ja. Spændende. Ja. Og alt det reality, det kan heller ikke være billigt. Der er så meget det er godt reality derude, John. Nej, det er for dumme tv. Altså det er... I hate it. Det, jeg kan simpelthen ikke holde ud. Undskyld. Robinson kan noget. Jeg holder ved det. Jeg står ved Robinson er ret godt. Nå, skal vi køre videre til den værste på den femte værste? Jeg skulle have smidt det på den dårlige liste. Nå. Ja, den næste. Den tager du. Den tager jeg simpelthen. Ja. Jamen, det er, når jeg en gang imellem kommer til at trykke forkert på min fjernbetjening derhjemme. Fordi jeg har altså et fjernsyn, der har en knap, der bare hedder Rekøjten TV. Og så en gang imellem, så spiller der Flow TV, som kører helt gratis, men så kan man altså også betale sig for at få altså miste alle de her reklamer. Ja. Det er sådan en streametjeneste, som næsten ingen har hørt noget som helst om. Eller jo, alle har set navnet. Alle har set navnet. Hvad er det her? Der er mange fjernsyn, der er det netop på fjernbetjeningen, ikke? Og det, hvis du, det er reklamer. Ja. Ellers skal du betale 29 kroner, og man kan sige, det indhold der er, det er jo fuldstændig ligegyldigt. Ja. Altså luk og sluk, fjerne det, et eller andet. Det er ikke pengene værd. Det er altså simpelthen den femte værste. Og der er 4 andre, der overgår den her. Det er fantastisk. Ikke meget, men, ikke meget. Men, ja. Men lidt. Ja. Lad os køre hen på den positive side. Så. Ja. Så på fjerdepladsen af top 5, så er det faktisk Netflix. Okay, den er allerede nu, den bliver brugt simpelthen. Ja, den, som altså, alle kender, den der startede det hele nærmest jo. Ja, og man kan sige, det er jo ikke en dårlig tjeneste, fordi de har et rimelig stort bagkatalog af gode, gamle, fede, originale serier og film, som de har lavet. Og man kan sige, er det ikke gået lidt ned bare kvalitetsmæssigt? Det er det. Der er gået total inflation i Netflix, kan man sige. De spytter ud. Og jeg vil sige, jeg går i gang med rigtig mange film og serier på Netflix hver uge. Og tit i midt i en film, så kan jeg bare se, jeg kan simpelthen ikke holde ud og se det her. Det er simpelthen så lousy, lazy, lav standard. Altså, hvorfor skal jeg bruge min tid på det? Der er alt for meget. Jeg vil lige sige hurtigt også, vi kommer ikke ind på specifikke serier som sådan eller film. Men jeg synes bare, at standarden bliver dårligere og dårligere på Netflix. De skyder virkelig med spredhavl, og så en gang imellem... Jeg synes, at så gang rammer de også en pære. Ja, det gør de. Der er fandme langt mellem dem, synes jeg. Og så synes jeg prismæssigt, synes jeg også. 79 for Basic. Ja. Undskyld, er Basic ikke kun 720, man kan se i? Er det ikke sådan noget stil, at man ikke kan se fuld HD? Det er vist... Jo.
Ej. Jo, og det synes jeg virkelig også er lavt til 79, ikke? Ja. Så er det 99, så får du en ekstra bruger. Ej, hold op. Og kan se fuld HD, der, tror jeg. Nej, den kommer først i 129. HD og 4K på det hele. Okay, ej. Men så får du også fire bruger med. Ja, ja. Hold da op. Ej, det er mange penge. Ja, jeg synes også, det er ved at være mange penge, ikke? 4K. Og jeg synes, det er kom nu. Mm. Altså, I gjorde det rigtig godt i starten, ikke? Med Breaking Bad og så mange andre til at se, at... Ja, så har de den her top 10-liste i Danmark, og så er der altså bare en hel masse... Nu skal jeg passe på, hvem jeg træder over tæerne her. Men Lemminger, som bare går ind og ser nummer 1, og så er de sådan, hvad kan den her film overhovedet? Det er et eller andet algoritmebaseret, som Netflix har spyttet ud. Altså Bird Box, den slog en masse rekorder. Det er en forfærdelig film. No offense. Så der, så men du er ret. Du rammer noget her. Mm. Deres algoritme er helt væk. Ja. Samtidig så viser noget over for mig, hvor jeg tænker, jeg kunne aldrig drømme om at se LORT. Hvorfor? Hulen. Altså, der sidder en masse gode mennesker, der kan lave fede, lækre algoritmer, og så sidder I hos Netflix og laver noget, hvor I nærmest tæller ned til min intelligens. Ja. Jeg er ikke nødvendigvis skide intelligent, men jo. Men nej, hvor det irriterer mig. Der er virkelig mange iterationsmomenter ved Netflix, og det synes jeg er ærgerligt. Ja. Og især til den pris, som de har. 100%. Skal vi rykke over? Nu sad vi og var virkelig negativ med den positive liste. Nå, lad os hoppe videre. Ja, du skal blive nødt til at fortælle mig, hvad det her er. Peacock. Ja, men det er faktisk en streamingtjeneste, som der er alligevel nogen, der ser. Det er ikke mange i Danmark, men det er fordi, den er egentlig ikke officielt i Danmark endnu. Okay. Den er hovedsageligt i USA og Japan og nogle lande i Europa. Mm. Der er nogen, der bruger, kan passe det hedder, VPN eller hvad det hedder, for at kunne se det. Og det, de tilkøber sig mest content fra andre. Blandt andet DreamWorks og CBN eller NBC og sådan nogle ting. Ja. Og det er egentlig ikke super dårligt content. Men prisen, hvis du vil købe det, det er 74 kroner om måneden. Mm. Havde de haft en pris, der hed 29 eller 39 eller sådan noget, så er det faktisk lige før, jeg kunne have overvejet det. Okay. Men det er deres pris, der gør det. Og så for det ligner lidt, hvad vi ser i hvert fald, at de har meget sådan klassisk amerikansk serier. Og jeg ved også, at alt det her, de med Tonight, Late Night Show med Jimmy Fallon og Saturday Night Live og sådan nogle, de kører vel over Peacock, det er meget, mest af det, gør det ikke? Det gør det. Mm. Det gør det. Så det er meget niche, hvis man abonnerer på Peacock. Ja, det er det. Mm. Det er også, jeg kan godt lide nogle af de der programmer, som de viser sig. Ja, ja. Så derfor kunne den godt tiltage mig, men prisen er bare alt for høj. Ja. Og så plus det, så skal man til at have VPN'en og alt sådan. Det gider jeg slet ikke bruge. Nej, det forstår jeg godt. Og det koster også penge sig selv, hvis man skal have noget, der er noget værd. Så det er ærgerligt. Der er noget potentiale i det, men det er jeg ved ikke, hvem det er sådan en CEO, der sidder og tænker, at deres content er 74 kroner værd, men... Ja. Ja, men den får i hvert fald 2 stjerner i hvert fald, ikke? Nå ja, gud ja, vi har glemt helt, at Netflix fik forresten 3,5. Ja. Du, det er godt med kritikken her. Lad os hoppe over på en positiv liste, så på tredjepladsen har vi den lige. Ja. Amazon Prime Video. En tjeneste, jeg faktisk er ret glad for. Ja, det overrasker også lidt, du har placeret den før Netflix, men... Ja. Og det er fordi, der er mange grunde. Fordi deres content bliver bedre og bedre. Mm. Også deres egne originale. Der er meget Lord of the Rings, og der er... Ja. The Boys. The Boys. Fantastisk. Ja, en af de bedste serier i mange år. Ja, virkelig. Men prisen, det er faktisk det, der er afgørende her, det er, at deres priser er så gode. Det er 45 kroner. Ja. Det er altså... Og det er det. Det er ingenting, jo. Ingenting. Og så har du en masse fordele også på selve Amazon. Okay. Når du handler på Amazon og sådan noget, det lyder sgu da ret vildt lige. Abonner på Prime Video, og så få fordel perks. Ja, altså ja, det virker. Ikke. Ja, og så er der også Good Omen. Det er også en serie på Prime, som jeg stærkt anbefaler. Så der er også meget lort, og der er også mange underlige ting på Prime. Men det er også det, der gør, at den er også lidt sjovere at scrolle igennem og så se, okay... Det har jeg aldrig hørt om før. Lad mig se det. Så gang imellem, så er der også bare noget, hvor man tænker, fuck, hvorfor har jeg hørt om den før? Men det begynder at blive større også i Danmark, ikke? Jo. Amazon er ved at blive... Jeg tror også, det er den tredje største streamingtjeneste efterhånden. Okay. Tror jeg ikke helt styr på data og sådan noget nu, men det tror jeg.
Det er i hvert fald det, vi er tæt på. Man skal skynde sig ind og abonnere, mens det stadig koster 45 kroner, så håber jeg det ikke stiger pris. Ja. Så. Nå, noget andet, som også er begyndt at blive lidt større, det er så den nummer på tredjepladsen af de værste, som er Apple TV. Ja. Mm. ja, altså, man skal være virkelig hardcore Apple-fan for at bruge penge. og det er jo ikke fordi, det indhold, de endelig laver, sådan noget, det er egentlig jo det er faktisk ganske fornuftigt. Mm. Men der er bare ikke ret meget, og jeg synes, 59 kroner, ikke? Ja. Der er der så mange andre alternativer, der kan tilbyde så meget mere og så meget bedre. Og jeg har lidt fornemmelsen af, at jeg synes, det virker lidt som om, at Apple de har allerede indset, okay, vi skulle have været med ombord for længst. Ja, ja. Og det er måske bare ved at erkende, at okay, vi får de der brugere, vi nu kan få en gang imellem, og vi laver lidt content en gang imellem. Men det er det ikke tit sådan, at så kommer det, sniger de sig lige med ind i en eller anden tv-pakke, eller et abonnement et eller andet sted, hvor man kan få Apple Plus, jo, uden rigtig at skulle betale ekstra for at få. Jo, det er der også noget af. Føler jeg i hvert fald, at tit ser, når gud, jeg har i virkeligheden abonneret på Apple i flere år, uden at vide det. Ja. Det er også en god indikation på, ja, okay, det går ikke helt så godt for dem, som de burde. Det er sandt. Men altså, jeg vil kun give den 2 stjerner, også fordi, at det er bare ikke penge, det værd. Ja, altså, det er fuldt forståeligt. Men, som du siger, men når man får det i en eller anden mærkelig pakke med mobil eller et eller andet, ikke? Mm. Ja, fint. Ja. Ellers drop det. Det er ikke det værd. Ja, men på anden pladsen er de gode. Vi skal lige sige, at The Prime Video forresten også fik 4 flotte stjerner. Ja. Vi skal til det hotteste af det hotte, som stadig har fået en anden plads, men altså, det er jo det, som vi alle sammen snakker om, og det er jo HBO Max. Gang på gang, så leverer de bare kvalitetsserier, og det er altså Game of Thrones, nyligt Last of Us-serien. Altså, jeg er ikke så vild med, men... Ja, den har vi taget. Den har du snakket med Benzer på et andet tidspunkt. Den skal vi to ikke tage, for jeg tror, vi kommer op og skændes så. Men de leverer i hvert fald... det er bare et kvalitetsstempel, vil jeg sige. Det er det. Der er HBO på det. Deres udvalg er ikke altid helt så stort, eller ikke helt så stort. Men som du siger, kvaliteten er bare super høj hver gang, for at se. Og ja, det er både drama og action og... Det er meget, meget sjældent, hvor jeg faldt over noget, hvor jeg tænkte, kæft, det er dårligt det her. Og så er det i hvert fald, hvis det er dårligt, så er det fordi, at det er fortalt dårligt, eller en dårlig historie. Eller det er aldrig dårligt produceret, synes jeg. Production value er ekstremt højt. Ja. Og jeg synes, at 79 kroner, og så har de et eller andet tilbud, hvor du kan købe for et overgang. Og så tror jeg faktisk, det er 3 måneder gratis. Mm. Okay. Så er det faktisk en ret god pris. Især fordi, der er simpelthen så meget content, der er høj standard. Og der er altid en masse Oscar-vinder eller Oscar-nominerede film, så det er ikke... Altså, hvis du kun kan lide Fast and Furious-film, altså, så er det måske ikke en streaming-fest til dig, fordi der er lidt for meget kvalitet over det her i HBO, at du nok må... Altså, kan du lide kvalitet, god drama, velproduceret, så er HBO Max et must. Ja. Jeg vil aldrig undvære den. Nej. Det vil jeg sige. Du giver den hvor mange stjerner også? Jeg giver 5. Ja. Jeg vil også sige, at det er jo Warner Bros., der har det. Så hvis nu man... Nu teaser vi lidt til, hvad der ligger lidt højere på listen måske. Men hvis nu man er en DC-mand i stedet for en Marvel-mand, så er det altså der, at man skal finde alle de forskellige tv-serier og tegneserier og hvad det nu er. Jeg synes dog, at en gang udvalget kunne godt være lidt større i forhold til, hvor meget der er derude. Så synes jeg godt, det kunne være... De gamle Batman er der ikke og sådan noget. Det er jo... Ja, det kunne det godt være. Ja, altså jeg er helt enig. Altså det er HBO's eneste minus som sådan, ikke? Fordi brugerflade og algoritme er egentlig ret god. Ja. Men deres udvalg er bare ikke helt så stort. Nej. Men jeg vil hellere det, end de går Netflix-vejen. Ja. Og bare producerer en masse LOAT. Og så thumbs up til dem, og 5 stjerner. Ja. Lad os gå hen til nogen, hvor nogen vil være sådan... Hulu, hvad? Hulu. Fordi vi skal hen på nummer 2 på den dårlige liste. Så er Hulu. Ja, altså Hulu er jo egentlig ejet af Disney. Ja. Og den... Du kan ikke få den i Danmark. Nej. Den vender du bruger. VPN. Okay. Men de har faktisk alligevel en del forskellige content. Og jeg ved, i min omgangskreds, der er der flere, der bruger DCU, eller bruger Hulu. Jeg synes personligt, at det er for dyrt. Det er så også 74 kroner, hvor der er det op på. Kontra nogle af de andre, der er på top 5-listen, så synes jeg måske, at det er måske lidt spild af penge. Men er der ikke også mange, nu når du siger, at Hulu er ejet af Disney? Jeg synes også, jeg kan se nogle gange, hvis man går til Disney+, Plus, så siger jeg sådan Hulu-materiale, Hulu-indhold. Ja. Men det er ikke det hele, der er der, eller hvad?
Altså, du tænker på originale? Ja, altså inde på Disneys egen app. Nej, altså Disney og Hulu er egentlig to separate. Okay. Men Hulu har ting på for okay. Disney og sådan noget. Men det, okay. jeg ved ikke helt, hvordan de har inkorporeret eller nej. Delt op. Men der er Hulu-content, som ikke er på, okay. På Disney. Ja. Men det er ikke, fordi det er dårligt. Altså, nej. Men der er mange af de der eller serie og film, som de fleste ikke har hørt om. Ja, det kommer lidt for sent til Danmark måske. Ja, og det er måske ærgerligt, men på den anden side, så har man jo måske Disney. Ja, det kan være. Du giver i hvert fald, hvor mange stjerner til nu? Jeg giver den 2,5. Ja, fedt. 2,5. Så skal vi altså til nummer 1 og nummer 1, og vi starter bare med den gode, ikke? Så kan vi slutte på en dårlig, vred note. Ja. Jamen, det er Disney Plus. Ja. Jeg synes, Disney er... altså, skal jeg lige starte med det negative, ja, jeg synes, det er ved Disney. Det er deres interface, eller deres brugerflade. Mm. Den er ikke altid så brugervenlig. Den er sådan lidt clunky, synes jeg. Mm-hmm. Også når du skal søge. Men det er faktisk også det næsten. Ja, okay. Til gengæld så har man nogle af de fedeste IP'er. Mm-hmm. Marvel, Star Wars, you name it, ikke? Ja. Altså, og så ikke nok med det, så har de en masse selve tegnefilm. Altså, nu ser vi lige det her, ikke? Ja. Der er bare så meget lækker kvalitet, og deres production value er også rigtig høj. Mm-hmm. Og så pludselig har de Stars. Ja. Altså til en masse, og Nat Geo, mm-hmm. som jeg også ser rigtig meget af. Ja. Jeg synes, diversiteten på Disney er så høj og så bred, at det er den must. Især ikke kun, hvis du er en børnefilm, men der er en helt perfekt til os. Jeg synes, de har hele paletten. Det har de virkelig, og især da de ligesom lancerede for... Det er jo ikke så lang tid siden, de kom ind på banen, og så tog de bare det hele med et brag. Altså sådan... Ja. Jeg vil næsten våge på at stå, jeg snakker med flere, der har Disney Plus, end der har Netflix. Vi abonnerer ikke længere på Netflix, vi abonnerer på Disney Plus derhjemme. Og man kan se... Netflix rent på verdensbag er de stadig størst. Ja. Men altså Disney kommer tættere og tættere på. Ja. Og jeg tror også på sigt, så er det bare Disney, der bliver alfa og omega størst. Og det er med god grund. Ja, altså, og det vilde er, at da de købte tidens morgen Fox, og så fik de pludselig også et kæmpe, kæmpe bagkatalog. Ja, ja. Og en stor del af det bagkatalog har de ikke engang offentliggjort endnu. Det er altså money talks med Disney. det er det virkelig. Virkelig money talks. Ja. Og så synes jeg bare, det er dejligt at se, at der er en tjeneste, som bare har det hele, som alle... Og de skal nok få fat i endnu mere. Ja, ja det ender jo med, så bliver de alle andre, ikke? Ja, ja. Det er målet. den lille mus skal woo the world. Den er dejlig familie. Men den får også 5 stjerner. 5 stjerner. Den får ikke 6, fordi at netop det der med brugerfladen, den er... Den halder sgu lidt. Ja. Hvad koster den så i forhold til... Den koster 79. Det er også fint. 79. Til, hvis man 79. Rundt omkring. Skal vi slutte af på en surt opsted? Nej, jeg er ikke sur. Jeg er aldrig sur. Det er Paramount Plus. Ja, okay. Og det er spændende. Og det værste er, den kunne i princippet have skiftet plads med næsten Netflix eller Viaplay. Okay. Fordi det er faktisk en umærket tjeneste. Ja. Men mange gange, så har man faktisk mulighed for at få det med i en tv-pakke. Ja. Hvis du har det, så skal du give 59 kroner. Okay. Men deres indhold er faktisk, der er masser af gode film, og der er mange nye film. En gang imellem, så går det lidt i loop. Så en måned, så har de stort set næsten de samme. Altså, det er måske lidt for mig, at det er det samme, ikke? Men mange gode kvalitetsfilm og sådan noget. Okay. Jeg bruger den faktisk. Okay, og hvad er det en del af, man kan købe? Altså, er det noget med TV2 også at samarbejde med Paramount? De har i hvert fald samarbejde med Sky Show Sky Time. Ja, Paramount har med flere. De har faktisk samarbejde med flere, men jeg mener også, TV2 det er en af dem. Okay. Det er lige det, man husker, fordi som har de alle mulige samme mærkelige samarbejde og sådan noget. Men det er også derfor, det er svært at få... Eller ikke, det er derfor, mange genkender det selvfølgelig, men ikke har det i virkeligheden her i Danmark. Ja. Altså, jeg ved... De fleste mennesker har nok set på deres tv, du synes, der er Paramount Plus. Mm. Men så er det bare, fordi du er heldig. det gode, hvis du har det, så er det selvfølgelig, at du kan få det der lidt flow-tv-agtigt, at du bare kan sætte det hen,
og så er der noget i gang. Mm. Du skal ikke til at vælge at tage en beslutning. Ja. Men skal du have appen og sådan noget, så skal du selvfølgelig til at tage en beslutning. Tre stjerner. Tre stjerner? Ja. Ja. Det er så også her, hvor der var Halo-serien, som også blev lidt modtaget blandet. Blandet modtaget sidste år. Men ja, det er fantastisk. To gange i top 5 af en masse forskellige streamingtjenester. Nogle af dem, så er jeg sikker på, at folk derude vil tænke, den skal jeg fat i. Ja, og, eller nogen vil tænke, kæft, hvor er de helt væk? Eller, ja. Nå, det er det, hvorfor, det betyder på min fjernbetjening. <Ja. laughs> Den der. Eller, og der er måske også nogen, der er helt uenige i med, at Netflix ligger som nummer 4. Og yeah. kunne have været på top 5, eller på en 5. Jamen så get in the comments, eller hvad man siger. Så skriv hvorfor. Yeah. Jeg er bare, altså, jeg skulle hurtigt sige, i starten var jeg faktisk lidt fan af Netflix. Mm. Men jeg synes godt, at de faldt af på det. Ja, det er rigtigt. Det kan være, at når vi laver den igen om et par år, så er de nede på de dårlige steder. Det er ikke usandsynligt. Nå, men det var i hvert fald to gange top 5. Ja. Så siger vi tusind tak til John, for at du var med. Ja, der er lige en gave. Der er nogle gave her, og det, hvad var det, vi blev enige om, de skulle Vi blev enige om, der er simpelthen en Star Trek kasket på spil fra Jørgen af, og en kop med din yndlingsfilm. Ja, Big Lebowski. Som er Big Lebowski. Dude. Og for at vinde dem, så skal man altså skrive et citat fra Star Trek, eller et citat fra Big Lebowski. Ja. Så udvælger vi citatet, og så har jeg altså vundet det her fine merch. Fedt! Fantastisk. Ja, så er jeg ikke sur hele tiden. Du er ikke sur hele tiden. Du kan også være sød. Du køber deres kærlighed, John. Ja, jeg køber det. ligesom hende derhjemme. Præcis. Nå, vi siger tak for nu, og så ses vi bare igen lige om lidt.